Denne præsentation handler om van 't Hoff og ligevægtskonstantens temperaturafhængighed. Jeg vil komme lidt ind på, hvordan det er, når der ikke er standardtilstande, så vil jeg redegøre for gipsenergi og ligevægtskonstanten, så vil jeg redegøre for van 't Hoffs ligning og van 't Hoff plot. Hvis man har et system, hvor der ikke er standardbetingelser, så får man, at gipsenergien for et stof A er lige med standardgipsenergien plus R gange T gange L ind til partialtrykket for stoffet, hvis vi har en gas. Hvis vi har et molekyle eller en ion i opløsning, så er gipsenergien for stoffet lige med standardgipsenergien plus R gange T gange L ind til koncentrationen af stoffet. Og hvis stoffet er fast eller flydende, så er gipsenergien lige med standardgipsenergien. Tilvæksten i gipsenergi, det vil så blive ændringen i gipsenergi er lige med ændringen i gipsenergi ved standardforhold plus R gange T gange Ln til reaktionsbryggen. Og hvis vi kigger på et system her, jamen så kan vi se, at delta G den vil stille og roligt falde, indtil vi når ligevægt, og her der er delta G lige med 0. Det betyder også, at det her det bliver lige med 0, og det vil sige, at ved ligevægt, der får vi, at delta G eller 0 er lige med delta G standard plus R gange T gange L ind til K, fordi ved ligevægt, der er vores reaktionsbryg jo lige med ligevægtskonstanten. Og det vil sige, at hvis vi isolerer delta G standard, så får vi minus delta G standard er lige med R gange T gange L ind til K. Så når vi kender vores standard, gipsenergi, så kan vi altså finde ligevægtskonstanten på den måde. Vi kan prøve at se her, har vi nogle eksempler på nogle ændringer i gipsenergi, standardgipsenergi, og hvis vi ser på dem, hvor de er meget store positive værdier, så svarer det til en enormt lille k-værdi. Når vi har en meget lille ligevægtskonstant, så har vi jo en reaktion, der reelt set ikke forløber ret godt mod højre. Det passer meget godt med, at vores standardgipsenergi er positiv svarende til, at reaktionen den ikke er spontan mod højre. Omvendt, så hvis vi har negative delta G-værdier, så har vi relativt store værdier for ligevægtskonstanten svarende til, at vi har en reel reaktion mod højre. Så der er god sammenhæng imellem ligevægtskonstantens størrelse, og så det her med, om en reaktion den kan forløbe spontant. Vi har følgende udtryk her fra før, nemlig at minus delta G standard, altså minus standard gipsenergiændringen, er lige med R gange T gange Ln til K. Vi har også fra en tidligere præsentation, at standard gipsenergiændringen er lige med ændringen i standard entalpi minus T gange ændringen i standard entropi. Hvis vi samler de her to reaktioner, eller de her to formler, så får vi, at R gange T gange Ln til K er lige med minus delta H plus T gange delta S. Omskriver jeg denne her formel, så jeg isolerer Ln til K, så ender man op med denne her, som hedder minus delta H standard over R, altså minus tilvæksten i standardentalpi divideret med gaskonstanten R, gange 1 divideret med den absolute temperatur, plus ændringen i standard entropi divideret med gaskonstanten er lige med Ln til ligevægtskonstanten. Denne her ligning den kalder man for van 't Hoffs ligning. Den viser også, at hvis jeg opfatter min Ln til ligevægtskonstanten som y-værdien og 1 divideret med temperaturen som en x-værdi, ja, så ender jeg op med noget, der giver en ret linje, hvor hældningen på grafen er lige med minus delta H standard over gaskonstanten, og skæringen med y-aksen er lige med delta S standard divideret med R. Hvis jeg kigger på de her grafer, så kan man enten få en graf, hvor hældningen er negativ, og hvis vi hopper tilbage, så kan vi se, hvis vi har en negativ hældning, så svarer det til, at vi har en positiv delta H, og det svarer altså til, at vores reaktion, den er endoterm.
Hvis vi har en positiv hældning her, så har vi en negativ delta H, og så har vi altså en eksoterm reaktion. Og det var, hvad jeg ville sige om ligevægtskonstant, gipsenergi og Van't Hoff.